Jeg står med nok igen, og nu er det femte øvelse, vi skal i gang med, ud af de seks øvelser. Jeg tager snoren, smider den og træder på den, som vi altid gør. Det vil sige, jeg holder ham egentlig kort, uden at han er i tryk. Det er min tredje hånd, ikke? Vi skal have lavet en nejøvelse i dag. Og nejøvelse, den er der jo rigtig, rigtig mange, der synes jeg. Jeg ser den i hvert fald oftest lavet sådan en, hold op. Og det vil jeg egentlig godt vise et modstykke til. Og det, der ligger i det, det er, at hvis du bruger ordet nej, ligesom set, stik, stå, kom, plads, alt muligt, det går baglæns, alt muligt. Hvis du bruger den bare som en øvelse, så er du i den samme sindstilstand, som du var, da du skulle lære hunden. Åh, det var dejligt skært at sætte. Du var altså glad. Og alle de her ting. Ofte så sker det jo, nej, hold op med det der. Og ja, hunden holder op, fordi du skifter sindstilstand og bliver pisse bange for alt muligt, ikke? Og gider ikke komme hen til dig. Så vil jeg godt vise, hvordan man egentlig kan gøre det. Og det kan betale sig at få et nej. Man får altså en godbid for at få et nej. Det, der ligger i det, det er, at vi har mange godbider i den ene hånd, og den anden hånd, den vi belønner med, den har jeg selvfølgelig heroppe omkring min hage, sådan så det er, at hunden den kigger op i øjnene på os. Fordi det, det handler om, det er, at han skal fravælge det her. Alt er tilladt. Han må bide i dem, han må sutte, han må gøre alt muligt. Lige snart han flytter sig fysisk. Hvis han gør det til at starte med, bare flytter sig sådan her, så klikker jeg ham, og så får han en. Ikke nødvendigvis, at han har drejet hovedet hen imod mig. Så det er første trin, hvis det er det, han gør. Næste trin er jo selvfølgelig, at det er, at han skal kigge på mig, i det, jeg siger nej. Så det er lyden på nej, at det er, at han drejer hovedet på. Så han begynder han at forstå det. Så skal vi prøve at se, hvordan det ser ud. Jeg har en hel masse her, og siger, nå, hvad så, dreng? Det gider du godt have. Nej. Det så rigtig godt ud. Det så fint ud, jo. Vi prøver igen. Jeg skifter hånd, og igen har jeg den han skal have, den tager jeg herop til mig selv. Altså, jeg belønner med den anden hånd, ikke? Nu har jeg bare skiftet hånd. Så jeg, nej. Nu kan I se, den her gang kiggede han ikke på mig. Der kigger han bare ud og ser, hvad sker der derude? I det, han så kigger op, så får han den. Og det var bare, fordi han havde lidt travlt med, hvad skete der derude? Og der skete jo egentlig ikke rigtig noget. Men nejøvelsen ser altså sådan her ud. Helt, helt simpelt. Og han skal have drejet hovedet. Du skal altså ikke gøre det ned foran sådan der. Fordi det er altså noget nemmere at se, hvornår han gør det rigtigt, hvis du tager det ud til siden. Det vil sige, at han drejer jo hovedet der. Kan I se? Nej. Og drejer hovedet tilbage. Her der holdt han så bare lige øje med godbiden, fordi jeg holdt den hernede i stedet for heroppe. Det var en fejl fra min side. Kan I se? Han fanger hurtigt. Nej, det skal han ikke. Og derfor så driller jeg lidt sådan. Nej. Sådan der. Og så er der jo også belønningsgraden. Den kommer jeg ind på i den sidste video, altså i nummer 6 video. Fordi det er jo fuldstændig rigtigt, at vi skal give hunden i det, den gør det rigtige. Så skal den også have belønningen. Men ofte så sker der jo det. Det her, lad os kalde det en perle. At nu tabte jeg en der, og han tog den ikke. Og jeg kunne tage den op og give ham den. Værsgo. At lad os kalde hver øvelse for en perle. Og så betyder det, at du skal sætte nogle perler på en snor. Men det vil jeg gerne fortælle om, fordi når han nu er kommet på plads, for eksempel kommet ind, fået sin godbid, og så ofte så siger hunden, ja, så skrider jeg. Fordi vi laver den øvelse, den øvelse, den øvelse, den øvelse, men glemmer at sætte det på som en perlekæde. Og det vil jeg gerne lige fortælle om i den sidste video i 6'eren derude. Så nu arbejder jeg lidt videre med hende, eller med ham, undskyld. Og så kan I jo selv se, om det er, at I kan få det til at lykkes på jeres hund. Men jeg vil bare lige sige, at hvis I har lavet de fire øvelser først, de fire andre, så gør det her væsentligt nemmere. Så lad være at starte på den her direkte. Start på 1, 2, 3, 4, og så tager den her som den femte. Nej, ja, godt dreng, sådan det her. Så god arbejdsløs til jer andre.